Det kan jeg ikke, det der. Der er bare glas. Ja, fedt. Okay, 4 bash. Ja. Så. Giv den også, mand. Okay, nu kommer den. Ej, jeg kan ikke åbne den. Du skal åbne den, mens du er på vej rundt i den. Det er rart. Godt så, Mark. Jeg kan åbne den, Mark. Ej. Det er godt, det der. Værmøl, kom så. Krømpel. Det der, der åbne her, sådan. Ej, det kunne fandme se godt ud. Genial! Shit, hvad er du ikke, Her, se! Hvad laver han? Jeg klarer den. Ja. Stone Cold Steve Austin, this is for you. Øj, fuck! Jeg glemmer det. Luk det motherfucker. Min tur! Mand. Jeg fik jo løb af. Hvad? Mit hoved, mand. Det bliver skæve, mand. Jeg tror, vi skal gemme den. Den skal være seriøs, Lunny. Det bliver jeg på. Så bund. Ja, ikke så meget. Jeg prøver at se her. Det bliver godt, det her. Hvor er du ikke, dus? Shit! Jeg fik lige troet, pludselig en bræt skæve, men dem retter jeg lige op igen. Jeg fik en dåse i hovedet.